lille algebra-trick. Lad A være lig med B. Så er AA lig med AB. Der lægges nu AA til på begge sider af lighedstegnet. Venstre side af lighedstegnet sammenskrives nu til 2AA. Nu trækkes der 2AB fra på begge sider af lighedstegnet. Højre siden simplificeres nu til AA minus AB. Det ses, at der er en fælles faktor på begge sider af lighedstegnet, altså AA minus AB. Fællesfaktoren kan reduceres bort, derfor er 2 lig med 1, eller